Nu er den store skumbanankamp. De skal spise hver 9 skumbananer. Dem, der spiser den hurtigst, har vundet. Og kampen er imellem Sara, bedre kendt som Dr. Fiskeø, og Natalie, bedre kendt som Master M. De skal spise disse skumbananer. Helt almindelige skumbananer. Og kampen starter. 3, 2, 1, go! Hej. Ja. Det er bare en. Ja. Og hvor langt er de? Hun har spist nogle stykker. Det samme har Sara. Kampen er spændende. Og de tykker. Hun har godt gang i gummerne. Kom så. Det er altså meget spændende. Så hvem vinder? Der er ingen, der kan sige det endnu. Det bliver spændende. Og hun har lige taget en til. Og Natalie er også i gang. De spiser. Og Sara har kun 1 tilbage. Og så den, hun har i munden. Og Natalie har 2, og den, hun har i munden. Sara tager sin sidste. Og Natalie tager sin anden sidste. Og hvordan går det? Vi har en vinder! Godt klaret, Dr. Fiske! Jag är där och kan berätta större än jag någonsin tror. Det snurrar i min skalle.